Hej og velkommen tilbage på vores lille Tropø. Her går det godt, tror jeg nok. Altså, men ja, vi vil se, hvad der sker på vores lille Tropø i dag. Her på kønnet Failure Map, Totally Tropical. Vi må kunne gøre noget. Lad os kigge på det. Jeg tror, at noget af det vil være noget industriudvidelse. Måske et passagertog eller to. Lad os kigge på det. Jeg har lidt øje på, at der her kunne bygges en central bane, faktisk. Lav et spor her. Det opgraderer vi lige bagefter, men det er lige meget. Så laver vi passagerplatformen. Bum, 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 bum. Nu skal vi have en passagerbygning. Smuk. Så nogle små sidebygninger til. Som om der var rigtig tænkt over det her. Det er der ikke, men altså. Vi kan da godt lade som om. At vi havde tænkt et eller andet. Bum, så ser det ud som om. Jamen, det var da altid meningen, det skulle være der. Sådan. Og så har vi nogle dejlige godsspor herude. Nå, det vil vi jo da udnytte. Groft. Men det bliver sådan lige... Ja, der. Så. Det er gode hastigheder. Sådan. Og en station med to højhastighedsspor bliver lige sat på herude. Bum. Og så kommer vi til at gå ned og benytte os af det der igen. Og så laver vi lige herude. Så laver vi lige udvidelsen på den her station. Bum. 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 Så er der en lidt lang tunnel, men sådan er det. Ja. Upti.
Sådan. Det sidste, der kan det godt køre langsomt. Sådan. Og sådan. Der er rigeligt med signaler dernede. Tror jeg nok. Men vi sætter lige et der. Sådan. Hende kunne som det er virkelig lidt mærkeligt, men det går nok. I det er så nok der, hvor tog ikke kører så stærkt. Ja, det er der. Så bum bum. Så.
Vi skal ikke lave noget transrapid her. Vi skal bare lave sådan en almindelig kedelig station. Bum. Bum, bum. Den hedder IR. IRO. Plus 1. Bum. Rød. Ti styk. Ti styk IRO bybus. Sådan. Kom så. Giv os lidt penge at arbejde med. Sit. By. Bus. 2. Citadellens bybus 2.
sit. Hvem? Hvem så siger de? Tænder de alle sammen her. Godt. Ja. Det er mit ejerskab. Det skal ikke være deres. Kæmpe underskud. Virkelig massivt. Så der virkelig ikke tjener deres penge. Det er tog for meget, fordi det kører tomt. Men generelt så skal alle tog skiftes.
Ja. Det startede med at låne det her, men det ser skidt ud. Produktionen er gået i stå. Er det det her? Det går i stå her. Og det er virkelig bare for at have nok overskud til at have et underskud. Jeg forstod det så meget stille. Og det virkelig er, at det der banegårdsbyggeri, der gjorde, at alle tårne lige pludselig stod stille. Kan jeg nå at lave?
Wrong depot, sorry. Det var ikke det depot, den skulle. Vi vil tilknytte det her depot. Der er. Sådan. En lille bitte Intercity-tog. Så var mere et metrotog, men hey ho, får der lov til at køre strækningen. Og nu tror jeg lige, vi får bygget en vej på her. Bum. Bum. Og bum. Så den første by forbundet. Og herude, det skal ikke være en smart et eller andet. Det skal være en regulere busterminal. Det kan godt blive vind, by, bus, hit. Sådan. Bum. Ja, det skal være sådan noget. Det er fordi, de er sjove. Så.
Ja. Det virker. Ned til et normalt niveau. Sådan. Så er der bygget noget, der kan give et eller andet. Lokal spor vogn 1. Det er også fint. Waterdeep.
Sådan. What? Lokal sporvogn 1. Sådan. What? Bygghus 1. Sådan. Sådan. Så. Så er der plads. Og det her tog har stadig mange, mange passagerer ventende. Mange flere end der overhovedet kan have med. Uha. Kan man klare indsatsen? Nej, det er to. Her kommer det. 144 passagerer. Jank. Oh, 105.
Sådan. Sådan. Jeg tror, det her det er et godt sted at sige tak for nu. Tak fordi du så med et lidt langt afsnit om, at hvor Tone måske ikke havde det helt så godt. Men tak for det. Vi ses næste gang. Hej hej.